Okay, jeg skal bevise den her formel for annuitetslån. Til det vil du bruge to formler. Den første, det er kapitalrente fremskrivningsformlen og formlen for annuitetsopsparinger. Og vi kan starte med at sætte de her to udtryk her lige med hinanden. Så vi skriver K, er det noget? I ente er lige noget. Y gange over R. K kan vi også godt kalde for G, hvis vi nu holder os til de symboler, som vi har indført i opgaven. Så kan man bruge det trick, at man kan gange, på hver side kan man så gange med 1 plus R i minus ente. Og lad os prøve at gøre det, så vi får G gange 1 plus R i ente gange med 1 plus R i minus ente. Her får vi Y gange med 1 plus R i ente minus 1 over R gange igen med 1 plus R minus ente. Fint. Nu har vi noget, der står noget i ente gange noget i minus ente. Så det går ud med hinanden. Så har vi G stående hernede. Herover der ganger vi op i tælleren. Vi prøver at skrive det op her, så det måske nemmere. Så hvis vi ligesom har plus R minus ente, hvis vi ganger det ned i det her, i det udtryk der, så sker der det samme, som du skal herover. Det der går med det her, og når vi ganger ned i det udtryk der er her, så kommer der så til at stå gange i minus ente minus 1 over R. Og så er vi jo tilbage ved vores grønne formler, så har vi bevisstætningen.